arbejdskraft i Danmark, både blandt private og virksomheder. Både politikere, fagbevægelser og arbejdsgivere er enige om, at man skal sætte ind over for de udenlandske personer og virksomheder, der snyder ved eksempelvis ikke at betale moms og skat, eller ikke har styr på arbejdsmiljøet. Men det er ikke kun snyderi, der presser de danske lønninger, lyder det fra en arbejdsmarkedsforsker. Der er nemlig udenlandske firmaer og håndværkere, der overholder alle regler og stadig kan arbejde langt billigere end danskerne. Man kan opleve, at der går nogle østeuropæere arbejder for, lad os sige, 115 kroner i timen. Og det er sådan set inden for overenskomsten. Men det er på et område, hvor danskere i gennemsnit måske tjener 160 kroner i timen. Derfor er de danske lønninger, især i byggebranchen, under pres, og vores næste reportage begynder på et snedkerværksted i Odense. Polske Lukas Sibera på et snedkerværksted i Odense. Her får han 120 kroner i timen, en løn, der er langt højere, end han kan få i Polen. Ponieważ w Polsce nie było dużo pracy, mało pieniędzy się zarabia. 133. På værkstedet finder vi også Henning Jensen til 150 kroner i timen. Han er den eneste dansker, der er tilbage på værkstedet. Det er jo simpelthen et lønspørgsmål. Det er jo mange penge, folk skal have på arbejde. Det var Henning Jensens far, der startede snedkerværkstedet i 1958. Henning Jensen drev virksomheden ind til sidste år, men her gjorde krisen, at han måtte sælge eller gå konkurs. Den eneste, der ville købe firmaet, var den polske byggeentreprenør Piotr Klos. Han har stor succes med at istandsætte gamle villaer og kunne derfor bruge værkstedet. Han siger, at han overholder alle regler, og hvis han er billigere, er det fordi han er mere effektiv. Jeg kan planlægge min arbejdsdag ordentligt. Det betyder, at jeg bruger faktisk den tid, som jeg skal bruge til arbejde. Jeg er effektiv. Når Piotr Klos renoverer villaer, hyrer han typisk andre udenlandske virksomheder ind for at udføre arbejdet. Her ved en villa i Odense har han f.eks. lavet en fast aftale med en polsk murer. Mureren får 16.000 kroner plus moms for at pudse huset, så må han selv om, hvor lang tid han bruger på det. Det er nu et kontrakt mellem mig og ham. Det er ikke normalt typisk, han arbejder. Men skulle man udregne en timeløn, hvilken varierer alt efter hvordan arbejdet går, forklarer den polske murer. Powiedz 100, 110, 120, 150 kroner. Det er nu, vi har bygget helt nye terrasse. Ifølge Piotr Klos skyldes hans succes, at han er idérig, giver kunderne en god service. Det skyldes ikke, at han er billigere. Jeg har mine egne priser, og de priser faktisk, jeg tror det er de samme priser som den som. Men jeg ved ikke, at den som vi kan udfylde på den måde. Ja? Vi kan bruge den tid, som jeg bruger til opgaver. Tilbage på værkstedet, her har Henning Jensen måtte affinde sig med, at firmaet nu drives af en polak. Det havde været sjovere, hvis det havde været måske en dansk tømmermester, der kunne gå det. Men det gør det ikke i dag. Og Lukas Sibera kan godt forstå, at danske håndværkere føler sig troet af den udenlandske arbejdskraft. Han mener ikke, at det er meget anderledes for polakkerne. Det er det samme problem i Polen. Og så kommer Rasian og arbejder i Polen. Og jeg har ikke arbejdet i Polen. Jeg er gået til Danmark. God aften til dig, Torbjørn Hertz. Du har fået dit hus renoveret af Piotr Klos firma. Hvordan kan det være, at du valgte udenlandsk arbejdskraft til den opgave? Jamen altså, vi havde nogle forskellige parametre at byde ind med. Vi ville selvfølgelig kigge på prisen. Det var den ene ting. En anden ting var, at vi havde et meget kort video til rent faktisk at få renoveret hele huset, som der var tale om her. Så det var en anden ting. Og den tredje ting, som vi også kiggede efter, det var en eller anden form for fleksibilitet inden for rammen af, hvad vi kunne tilbyde. Og så valgte I altså det her firma. Kan du ikke fortælle lidt mere om, hvilke overvejelser du helt konkret sad med, da du sad og så de her 3-4 forskellige tilbud, du indhentede igennem, før arbejdet gik i gang? Jo, altså vi kiggede jo selvfølgelig, som jeg også selv, vi kiggede selvfølgelig meget på prisen, og der var nogen, som allerede fra starten af var udelukket, fordi det var alt for dyrt for, hvad vi havde mulighed for. Men det næste, vi så kiggede på, det var at sige, jamen, hvad kan der så ske, når vi nu har den her top på? Er der en mulighed for at være serviceorienteret og fleksibel og komme lidt ind på, hvis der skulle være uforudsete ting, for eksempel, som så også kunne blive løst. Og der synes du så, at det var mere fleksibelt med udenlandsk arbejdskraft. Men dit valg, som jo også er mange andre, altså at hyre udenlandske håndværkere, betyder så også, at der er mindre arbejde til danske håndværkere. Hvordan har du det egentlig med det? Det er sådan lidt ambivalent. Jeg kan sagtens forstå, hvorfor de danske håndværkere bliver ked af det. De bliver jo troet, det gør de jo reelt.
På den anden side, så har jeg også sådan, at jeg er entreret med et dansk firma, som kunne give mig et tilbud, som jeg kunne bruge til noget fornuftigt. Og vi er jo alt andet lige i et samfund på det marked, der sådan set bestemmer ret meget af, hvad vi foretager os. Og det bestemmer også i dag, hvad jeg havde muligheder for det her. Så selvom håndværkerne er presset, jamen det er vi jo også inden for, hvad vi nu skal bruge håndværkerne til. Så jeg kan sagtens forstå deres bekymring, men jeg skulle jo også selv forsøge at få tingene til at hænge sammen. Og Torbjørn Hertz, tak fordi at du var med her i aften i nyhederne.